Det runde, slanke lyspanel måler 60 cm i diameter og egner sig til børn fra alderen 3 år. Der er masser af plads til, at et eller flere børn kan deltage i leg og læring omkring panelet. Det oplyste område skaber koncentration og giver mulighed for at udforske lys, farveblandinger, gennemsigtighed og uigennemsigtighed. Panelet bliver ikke varmt. Både naturens og menneskeskabte materialer får nye dimensioner med baggrundslys, og børnene oplever tingene i et nyt perspektiv. Lyspanelet kan bruges til mange formål og alle aldersgrupper, og det er oplagt til naturvidenskabelige